Kom med, kom med. Det er bare overkrop. Hvad skal vi? Ingen løb rundt derinde, eller hvad? Rene, du piver af. Men jeg tager blevet skudt af alt muligt. Så er heller en lort. Kaster du med? Kaster du med? Kom nu! Nej, Kom nu, mand! Hvad nu spiller du? for satan! Kom nu, mand! Altså, gør det. Kom med! Nej, jeg er ikke med! Jeg giver aldrig nogensinde på taber med dig igen. Kom nu, Kasper, kom med! Ej, Kasper! Jo, men ikke meget i gulvet på. Jeg smider ikke sokker, det gider jeg ikke. Godt, du er græsboks. Kom nu, mand! Hvor vi holder hinanden i hånden, så kan jeg snakke med. Vi skal løbe rundt derinde, jo. I skal ligge ned! Ej, Så har vi flot på maven. Kom nu. 1, 2, 3 nu. Hvad siger du? Hvad siger du? Det var helt rigtigt tidspunkt, man kunne gøre det. Det er vildt, det er vildt. Gør det igen, gør det igen. Det er nu ikke. Det går ondt, mand. Det er kun brændet, og gør det igen. Igen! Hold kæft, de er sindssygt. Ej, ved du hvad, det der, det gør jeg aldrig. Hold kæft, mand. Det brænder. Hvad har du? Fuck! Så er det bare helt rød, ja. Alt det der øl der, det hjælper ikke, hva'? Ej, kæft, det brænder, mand. Claus! Hvad har du? Det gør så ondt her. Det gør ondt. Hvordan? Hør! Hele vejen ned her. Jeg siger det, det går ondt. Skal vi høre dig brugt over det hele ned til byfest? Også til den side. Fuck, det sviger. Okay, det har jeg gjort den ene gang. Det gør jeg aldrig nogensinde igen. Han vender på det. Han er syg. Er du klar? Nej. Han løg med at blive imod på et tidspunkt. Det kommer nu. Hvem gør det? Det kan vi heller ikke.